Så jeg gør noget godt for nogle andre. Jeg oplyser dem i en retning, som betyder, at de får et bedre arbejdsmiljø. Fordi det kan da også være en udfordring i det der med, at man står fast med benene, og så bruger og vride i lænden. Ikke? Det synes jeg er fedt. Det er fedt at komme ud med et budskab. Der er ikke nogen, der siger nej tak til. Alle vil gerne have et godt arbejdsmiljø. Det kan godt berøre mig, hvis en bruger har arbejdet med noget, kæmpet med noget i rigtig lang tid, og så se det lykkes. Så det betyder noget for mig. Jeg hedder Trine Petersen og er ansat på Odense Universitetshospital i afdelingen for sikkerhed og arbejdsmiljø. Der er jeg ansat som arbejdsmiljøkonsulent med baggrund som ergoterapeut. Helt præcis så arbejder jeg med at forbedre personalets arbejdsmiljø. Og under en operation, så er det her sterilt, så kan du ikke komme den her vej. Så når jeg skal lange hende forskellige ting, så skal jeg lige herinde stå og lige gøre det. Ja. Lige de forskellige ting. Hvad har I sådan selv tænkt i forhold til det her rum her? Altså, hvad kunne løsningen være? Så jeg går ud og kigger på, når mine kollegaer på hele sygehuset, de arbejder, hvordan gør de det mest hensigtsmæssigt? Hvordan bruger de kroppen på en fornuftig måde, så man ikke bliver syg af at gå på arbejde? Hej! Hej! Jeg var simpelthen bare så nysgerrig på at se, om I har fået jeres nye bord. Ja, det har vi. De blev simpelthen skiftet. Ej, det er simpelthen så godt. Fedt, der skete noget. Ja. Altså, jeg kunne mærke det med det samme. Ja. Hvordan? Den første dag. Ja. Altså, jeg var ikke træt i min ryg mere. Så jeg bruger rigtig mange sider af mig selv. Jeg bruger meget af det, min basisuddannelse kan. Jeg hedder Susanne. Jeg har været ergoterapeut siden 1993. Lige nu der arbejder jeg i Aktivitetshuset i Odense, som er et sted for borgere med en sindslidelse. Jeg kan godt lide at bage. Jeg synes, det er hyggeligt. Hvad vil de gerne bruge det her hus til? Hvad er det, de gerne vil blive bedre til? Hvad er det, der er svært? Så stiller vi mål op ud for dem. Jeg synes jo, det er dejligt at kan altså noget så banalt som at være med i en andens udvikling, og være tilskuer til det, og se dem vokse. Jeg kan godt lide at være i køkkenet. Jeg kan rigtig godt lide det, fordi at man får et resultat ud af det hver dag. Og folk, de nyder ens, de smager det, man får lavet, og de roser en, og de kommenterer det, og man får feedback på det. Og man er bare en del af noget, der er godt. Du kender jo den måde, vi plejer at gøre det på. Ja, den kan jeg rigtig godt lide. Ja. Pernille og jeg, vi har nogle opfølgningssamtaler, som går ud på at justere de mål, hun har sat. Så vi starter lige med at snakke om, hvad du synes, at der går godt lige nu. Ja. At være alene i lejligheden, det går rigtig godt. 5 minutters restgang, 1 minuts jog og 3 minutters restgang. Ja. Er du med på det? Ja, det er det. Ej, hvor godt. Nu kan du ikke bevise noget, du skal. Nej, det vil jeg godt. Du går i morgen. Det vil jeg godt. Jeg kan jo lige holde øje med uret her. Det er rigtig dejligt. Jeg er blevet helt tændt. Jeg har jo fået mere energi ved at spise rigtigt, så energien er der. Det der overskud, der skal til for at selv kunne komme ud og løbe, det var ikke lige der, du var endnu. Det skal du nok komme, for du har været der før, så du har nogle erfaringer med det. Man får så meget energi og positivitet og nyde luften. Og ja, det er altid dejligt med en frisk gåtur.